faktisk vild med alt slags skæg. Overskæg, fuldskæg, herskæg, røvskæg, skæg og bølle. Kender du det, når man bare har verdens kedeligste forældre? De vil gerne læse avis, de vil gerne drikke kaffe. Du skal være rigtig stille, imens de sidder og kigger på deres iPhone. Jeg besøger Aya, som har en mor, der kun vil drikke kaffe og ikke lege. Men jeg har en plan for, hvordan vi kan løse det problem. Nej, jeg sidder lige og læser lidt i nogle blade. Jeg har fået besøg af Aya, og vi har et lille problem. Aya, er det ikke rigtigt, at mor hun vækker dig om morgenen, og hun ved godt, du er træt? Er det ikke også rigtigt, at hun siger, at du skal børste dine tænder om aftenen? Og jeg har også hørt, at der noget, hun putter noget i madpakken nogle gange, som du ikke kan lide. Hvad er det? Avocadoer. Avocadoer. Hun ved, at Aya ikke kan lide avocadoer, og det kommer alligevel i madpakken. Er det ikke også bare kedeligt, når alle de ting sker? Børste tænder, gå i seng, mor drikker kaffe. Vi skal drille hende nu, ikke? Hvad skal vi gøre? Vi skal lave noget ulækker noget. Okay. Prøv at se. Er det ikke ulækkert? Det er lige nogen, der har lavet en ordentlig lort. Er det en god lort? Nej. Den groede elev, og så lavede den. Tænk alt det lort, den har haft i maven. Skal du slikke lorten af? Jeg skal også lige smage. Det er en god lort. God lort, god lort. Skulle vi tage det her lort og drille mor lidt? Jeg tænkte på, at vi kunne sige til mor, at hun skulle have en kop kaffe. Og hun kunne tænke sig en kop kaffe. Og så nede i koppen. Så lå der en lort. Skal vi prøve det? Okay. Så vi skal tage det her. Så putter jeg lige lidt her. Gris, nu må du lige komme på græs igen. Jamen, jeg har jo lidt skidtfødder. Det gør ikke noget. Det har jeg også nogle gange. Så gør dem sådan her. Og så prøv at grave lorten lidt op med hænderne. Sådan her. Det er en gammel lort, den er blevet helt kold. Og så put den ned i. Ej, det er noget gris, hva'? Det er noget værd gris. Spiser du lige lidt af lorten? Nå, skulle vi lige prøve at spørge mor, om hun kunne tænke sig en kop kaffe? Ja tak, det lyder dejligt. Så, nu skal du til at give mor en kop kaffe. Er du klar? Tror du, hun bliver overrasket? Okay, gå hen til mor. Kaffe. Tak skal du have, dejligt. Det ligner jo lort. Det er sødt. Ej, puha. Ej, Ej, hvad er dog det? Det ligner lort. Det er lort. Mission løst, og Aya fik sin mor til at lege. Hun skulle bare lige have en kop lort. Så nu er det helt løst. Så kom her. Jeg vil da hellere lege med dig, end jeg vil have en kop lort. Ja. Okay, hvad skal vi så lege? Vi skal lege med dyr. Fangelege. Nej, godt, så stik af, så kommer jeg efter dig.
Nej, det er dig, der skal stikke af.